Hej, jeg hedder Kasper, jeg underviser på CS-linjen på 500 Efterskole, og jeg har breaking news. Majoren i CS2 kommer til Danmark, til København i marts måned 2024. Det er næste skoleår, og du skal med sammen alle os på CS-linjen. Så hvis du synes, det lyder super fedt at få et mega fedt efterskoleophold, samtidig med at du dyrker e-sport og forbedrer dig sammen med et hold i Counter-Strike 2, så skal du komme ud til 500 Efterskole og høre mere om, hvad vi kan tilbyde dig. Vi har stadigvæk flere ledige pladser på e-sport til næste år. Vi håber, vi ser dig herude. Hej hej. Hej hej.